Og så gik jeg over på værftet og spurgte i porten, om de havde brug for en arbejdsmand. Det havde de. Okay, så sagde de så, at jeg kunne blive ansat som rustbanker. Okay, sagde jeg så. Så blev jeg så udstyret med sådan en spand her. Og en stålbørste. Og en pikhammer. Og en spartel. Og en hjelm. Og så blev jeg sat sådan her ned i en tank. Her. Med hjelmen på her. Sådan her. Og så satte jeg ned i en tank, der var sådan cirka 1 meter på hver led. Det er sådan en bundtanke på et skib. Bundtanke, hvor der opbevares olie i. Enten brændselsolie eller motorolie. Men de der plader der, de var blevet primet, altså malet, inden at de ligesom blev svejet sammen. Men så var der så sømmene, som var rustige, og det skulle bankes af. Så jeg satte der så ned i den tank der, og tanken der var sådan på størrelse med det rum her. Så var der en mandedæksel derop, og en mandedæksel her, vi kravlede ned i. Og det var bare bælragende mørkt dernede. Og så havde jeg så fået en karabinlampe. Det er den her. Den har jeg købt i en blå avis. Simpelthen for at have en og vise, for folk aner ikke, hvad det er for noget, jeg snakker om. Det består altså af en lampe, hvor der er vand heroppe og karabin hernede. Så kommer der gas op her. Og så er der en lille flamme her. Den hang jeg op i hjørnet der. Og så satte jeg der og bankede rust. Og så var der så også let. Jeg kunne skrave med spartlen her. Og til sidst så var det stålbørsten. Det var mit arbejde bestod af de, og det var jeg ansat som rustbanker i 8 måneder. Men jeg havde jo mange kollegaer dernede. Vi var jo et sjak. Og der var jo nogle af i det sjak der, som var ansat i 5, 10, 20, 30 år. Jeg havde en navnebror ude fra, ja, jeg boede på vejen ud til Langeø der. Hevigo. Jeg ved ikke, hvor gammel han var, men han var en gammel mand. Og havde jeg set dernede måske 30 år og banket rust i de tanker der. Og vi satte på række der i de der celler der, og så når vi var færdige med en, så farvede vi så det her støv sammen. Og så lagde vi det op i spanden der. Og så gik vi så til næste celle. Sådan bestod arbejdet i. Arbejdet det bestod så også i, at når der kom en havarist ind, det vil sige et gammelt ØK-skib, der skulle skifte ejer, så hvad her er det nu? Så satte de damp på de her tanke, men det var rigtig olie ned i. Og så åbnede de bundproppen, og så om morgenen så åbnede de to mandedæksler der, og så steg dampen sådan op, og så kravlede vi ned i det her tanke der, og så skulle vi så feje resten af det her spildolie ud til de to bundpropper, der var. Og andre gange så var der så ferskvandstanke, hvor vi kravlede ned og rengjorde dem, og så cementvaskede vi så med en cementopløsning og en malerkost. Så det var jeg ansat i 8 måneder som rustbanker på Narsø Skibsværft. Det er ingen, der ved. Har du virkelig været det, Viggo? Ja, det har jeg sørget med. Og det var jo nogle rigtig gode kollegaer, der var. Vi sat der på række. Min chakfører, han hed Lille Eikel. Hans bror var Vilfred Skomager her i byen der. Ja, han var så høj her. Han kunne godt kravle rundt ned i takken, men jeg målte altså 1,80 der, så jeg kravlede jo som en på alle fire rundt derinde jo. Men på et tidspunkt så fandt jeg så en læreplads. Jeg fandt en læreplads nede hos VVF-forhandler fra Madsen og fik en handelsuddannelse. Og da jeg så fortalte det på værftet der til mit chak, jeg sagde, at jeg kommer til at rejse nu og opsige min stilling, så slog de sådan en ring omkring mig, de her kollegaer her, så sagde de, at Viggo, der har ikke nogen fremtid for dig at være rustbanker her. Du skal ud og have en uddannelse. Så vi er glade for, at du rejser, men ja, jeg stod og var prøvetyngd over og skulle sige farvel til de her gode kollegaer, som man ja, var sammen med mange timer. Så det var min første job på Narsø Skibsværft. Hvad årstal var det? Det var i 1968-69. Men jeg blev så ansat der på Folkevogn og tager en kontoruddannelse på en 3-4 år. Og efter det,
blev jeg soldat. 3 måneder i Fredericia og 9 måneder i Næstved på Gardehusarhus regimentet, hvor jeg arbejdede på et værksted, panserværksted ude i skove. Og så kommer jeg så tilbage igen til Nakskov, og så skal jeg finde et nyt job. Og der har jeg småjobs ind imellem, men så ser jeg så, at de søger en assistent i indkøbsafdelingen. Der blev jeg så ansat som assistent i indkøbsafdelingen i 1974 og ansat til 1980. Så jeg er ansat sådan cirka 6,5 år i indkøbsafdelingen. Og det er jo egentlig det, som efter programmet, at jeg skal fortælle om. Jeg springer lige lidt i billederne her. Det er indkøbsafdelingen. Og I kender mange af dem. Min chef, der var så Dennis Jensen hævet til højre, som ansat mig. Og det er så Jens Christian Larsens 25 års jubilæum, vi fejrer der. Og det er mig, der står i baggrunden der. Den ældre herre, som står herude, den lidt skalle, det var ingeniør Asger Sørensen. Det var egentlig min lærermester, en meget dygtig mand, som tidligere var ansat hos Trige Titan. Og Erling Rasmussen, der døde sidste år desværre, og Dan Danielsen, kontorbud, og Birte Poulsen, og Anne-Grethe Stander, og Lisbeth Krøger, og ja, så er det Jenne også, der er der. Og en kontorelev, som jeg lige så glimtet af i dag. Anita, ved du. Anita, ja. Det ved du, Merete, som var ansat i Kortland. Jeg startede på værftet i 63, lige efter jeg var kommet hjem fra militæret. Og jeg startede i bogholderiet, nærmere bestemt med at sidde og bogføre lærermaterialer. Man indførte hulkort. Hulkort, det var noget, der skulle erstatte de små papbrikker, som timelønnede skrev på hver dag i aftenstid. Hvad har jeg lavet i dag, og hvorhenne, og så videre. Når man nu skulle have EDB, så kunne man ikke bruge de der små brikker til noget som helst, fordi det kunne maskinerne ikke læse. Man skulle over på et hulkort, og så skulle der laves nogle huller i, og det havde man så en hulkortmaskine til at gøre. EDB-afdelingen blev startet. Man havde været på kurser, og man var i fuld gang med at skrive programmer. De første programmer, man lavede derovre, de skulle bruges til et lønsystem for timelønnet. Og det foregik med, at disse mennesker, to mennesker, de sat og skrev, hvad maskinen den skulle lave. Og så lavede man et hulkort for hver instruktion, de havde skrevet, og så blev det hele smidt ind i hulkortmaskinen, og så kom det ud igen med, at der var fejl både her og der. Og det kørte det så noget frem og tilbage med, indtil man ramte det rigtige. Jeg fik til opgave at skulle lave de dagkort, man skulle bruge nede på klassen hver dag. Og det var sådan i gennemsnit omkring 1500 hulkort om dagen. De hulkort havde folk fået besked på, vær nu forsigtige med dem. De skulle gerne kunne arbejde, gerne kunne køre ind i de maskiner, vi skal have. Men der var så nogen, de fik sat dem op i hjelmene. Nogen var rustbanker, og de gik med dem i baglommen. Og så kan I måske forestille jer, hvordan de så ud til fyraften. Så når vi skulle have det igennem de store systemer, så kunne vi altså ikke bruge dem til noget som helst. Det vil sige, at vi skulle hen og have lavet nogle kopier af dem. Til det formål, der havde vi sådan en der. Det der, det er en hulkortkopimaskine. Der kørte et hulkort ind, og så lavede den et nyt et, der ikke var foldet eller krøllet eller oliefedtet. Det kunne vi bruge. Den anden år, den kunne man sortere på. Altså hulkortene havde jo en masse huller, og den kunne man sortere i nummerorden og i alfabetisk orden. Men det springer vi meget let og elegant henover. Det vil sige, at på det tidspunkt her, der bruger vi ca. 3.000 hulkort om dagen. Og hvis vi så ganger det lidt op, så bliver det altså lidt under 1 million hulkort om året. Det er faktisk ret mange. Godt. I 67, så bliver jeg også overført til EDB-afdelingen. Sammen med en smed og en elektriker, og vi skulle også være programmører. Så EDB-afdelingen kom op på 5 programmører og en leder. Vi skulle dog lige 3 uger til København først for at lære, hvordan sådan et EDB-anlæg det arbejder. Og det er meget specielt. Jeg går meget let hen over det, fordi det er virkelig nørdet det her.
den arbejder med foruden det decimale talsystem på 10 tal, så arbejder den med et digitalt talsystem på 2 tal, 0 og 1. Allerede der, så er der en stor difference. Og så har den et hexadecimal, det vil sige, den har 16 tal, den har fra 0 til 9, og så bogstaverne fra A til F. Men alt det skulle vi kunne, fordi når maskinen fandt en eller anden fejl, vi havde lavet, så skrev den en meget lang liste ud, og det var skrevet ud i de sprog der, og dem skulle vi så sidde og oversætte for at få noget fornuftigt ud af. Det lykkedes. I København på det kursus der boede vi den første uge på hotelskibet St. Lawrence. Det var fordi, der ikke var nogen hotelværelser. Der var 800 års jubilæum i København, så alt var optaget. Det der skib, det var nu ikke nogen stor succes. Vi havde været sin kahyt dernede. Den var cirka 8 meter lang og 1,5 meter bred. Der var plads til en køje og et indbygget badeværelse. Der var en lille brikst, man kunne slå ned, men der var ikke en stol. Vi kunne ikke sidde der. Vi fik lektier for på det kursus. Hvad gør man så? Jamen, skibet havde en bar. Så gik vi jo op og satte i baren. Ham, der stod på baren, han var sgu ikke glad for os. Det må jeg indrømme. Vi købte en kop kaffe, og den kunne vi så sidde med det meste af aften. Det var der ikke rigtig noget handel på. Men vi kom igennem, og vi kom tilbage igen. Og så var der blevet i mellemtiden også ansat 6 hulledamer, der sat og betjente de der hulkortmaskiner. De 3 af maskinerne lavede huller, og de 3 andre maskiner kunne man kontrollere hullerne på. Da vi nu kom tilbage, så skulle der jo laves noget mere. Da jeg havde været i bogholderiet, så var det meget naturligt at give mig opgaven med at sørge for, at alle bogholderiprogrammerne blev lavet. Jeg kan forske på kredit og debit, som nogenlunde i hvert fald. Og de 2 håndværkere, der kom med, de skulle så lave lagersystemet, som vi jo lige nævnte, med alt, hvad der tilhører. Alt programværk, der blev lavet eller skulle bruges på værftet, det blev lavet i hånden på værftet. Det var fuldstændig skræddersyet til de forhold, vi havde derovre. Ikke noget med... Jo, jeg husker et eneste system, der blev købt udefra, og det var et planlægningssystem, som vi nok fik lavet helt del om på, inden det kunne bruges. Ja, det var, hvad vi lavede på værftet, men vi havde jo ikke noget andet at gøre. Vi skulle have alle de hulkort til København. Datatransmission, det kendte man ikke rigtigt. Vi havde vores egen datatransmission. Det var en bil. Den læsede man med hulkort. Man læsede den med lønposer og andet papir, man skulle have med derind. Og så tog man afsted i bilen, og så kunne de arbejde derinde. En dag, hvor man sådan skulle ind og lave det der, den kunne foregå sådan cirka. Man mødte på værftet kl. 8 om morgenen. Der var almindeligt arbejde til ved 4-tiden. Så begyndte man at læse en privatbil med i hvert fald 10 kasser hulkort, adskillige kasser papir, og så køre til København. Der var man ved København ved 6-7-tiden sådan cirka, og der skulle lige spises lidt også. Og så begyndte man at arbejde på de store EDB-anlæg. Og det var så et anlæg, som... Det er ikke mig, der står der, skal jeg lige hilse. Det er et system 360 fra IBM. Det skulle vi selv betjene. Vi lejede anlægget, og så var det som man lejer en bil, du skal selv køre den. Det gjorde man så. Og det tog så en 3-4 timer at køre det. Det vi havde med derind. Og så blev hele balladen pakket i bilen igen. Og man kørte tilbage. Så var man tilbage til værftet en gang i løbet af natten eller de tidligste morgentimer. Godt brugt, efter at have været på arbejde i næsten 20 timer. Hvad var det, der skete, efter at Hovedet Barsø han havde været der den 25. juni 1986? Rygterne havde jo løbet lidt i forvejen, og værftet var i gang med sit sidste skib, en ro, som der var blevet skåret over og blev forlænget med 37 meter. Et skib, der var så
så var der, og det er der ikke så mange, der tænker på, at de her forskellige virksomheder, som kom ind, og der var blandt andet sådan en firma som Ludvigsen og Hermansen, som der kom ind i rørværksdelen. Der var Danlet, Stigefabrik, Charlotte Køkken i snedkerværksdelen. Sidenhen så kommer der sådan noget som Royal Danship, som der kommer ind i skibsbyggerhallen. Der er også på et tidspunkt nogen, som der bygger sommerhuse ind i skibsbyggerhallen.